vi har jo et mangfoldigt program. Det går faktisk rigtig meget op i at lave noget, sådan vi har et eller andet tilbud til alle. Så hvis jeg skal lige sådan trække noget ud af det, vi har her inden for nærmest fremtid, så vil jeg da nævne Stine Bramsen, som vi hørte på Skanderborg Festival sidste sommer. Hun er fra Alphabeat og sådan gået en helt anden vej solo, så det er sådan mere den sårbare side, vi får at se. Det glæder vi os rigtig meget til. Så har vi Dorte Gerlach fra Hoss, som også er gået solo, så nu er vi sådan lidt inde i kvindekunstnerne der. Hun er lige udkommet med et nyt album, der hedder Natlys, som rigtig, rigtig, rigtig skøn musik. Det glæder vi os også rigtig meget til. Og så har vi det er så også musik på teatersiden. Der har vi en opera med Lev og Elsk hedder den, med den jyske opera, som er sådan et sammensurium af nogle klassikere. Så bliver jeg nødt til at lige spørge dig, fordi nu nævner du noget omkring Dorte Gerlach og Stine Bramsen, som vi kan se bag os, nogle af de kvindelige kunstnere. Noget af det på herrefronten, som gør det rigtig godt, som ikke er musik, men stand-up. Er det stadigvæk en stor succes på teater? Det må man sige. Det er det. For eksempel Tobias Dybvad havde vi sat et show i salg, og det gik rigtig, rigtig hurtigt. Så der fik vi en aften med 2 shows. Så stand-up er stadigvæk meget, meget populært. Det er det. Skal jeg også lige indskyde, at vi har faktisk lige lavet en aftale om et ekstra show med Tobias Dybvad i efteråret også. Så det fortsætter vi med. Ja. Og vi har stand-up på programmet både forår og efterår også. Ja. Og Mona, det er jo fint, du byder ind, fordi jeg skal også snakke lidt med dig omkring det her program, som bliver til. Det er jo ikke nogen, der sidder og laver alt arbejde. Det er jo faktisk et hus, hvor I samarbejder rigtig, rigtig tæt. Og noget af det, som du arbejder med, det er programmet. Hvor lang tid tager det egentlig at få så et forårsprogram på plads? Det er jo en proces, der starter tidligt. Allerede til jul var vi i gang med nogle ting i efteråret allerede. Vi har brug for at være rigtig meget på forkant, fordi vi laver de her halvårsprogrammer, som vi kan mærke, folk egentlig tager rigtig godt imod. Folk vil gerne planlægge lang tid i forvejen, og det bliver vi også nødt til at gøre. Så den proces starter tidligt. Altså forårsprogrammet var allerede klart i... Det udkom 1. december. Ja, så på den måde kan man sige, at vi er allerede nu ved at nærme os et tidspunkt, hvor vi faktisk skal binde sløjfe på efterårsprogrammet. Og det bliver jeg nødt til at spørge, fordi det må være lidt en svær proces at være i, fordi man går rundt i et hus, hvor vi snakkede om for et øjeblik siden, at der er 24 arrangementer på 31 dage. Det er et program, som man har lavet for et halvt år tilbage. Ja. Nu sidder man altså og arbejder med det nye program. Hvor forvirrende kan det egentlig blive, det her? Jamen, nogle gange så glemmer vi faktisk helt den sæson, vi er i, og der kan man så sige, at der er vi er jo den forberedende del, så der har vi jo heldigvis nogle folk, som er rigtig skarpe på afviklingsdelen, og selvfølgelig er vi også med i afviklingsdelen, men vores store arbejdsbyrde ligger med at få forberedt den kommende sæson. Så der er vi altid på en eller anden måde en lille smule, der er det godt, at vi har en kalender lige at kigge på, så vi husker, hvad det egentlig er, vi har i den indeværende sæson. Og lige for at snakke lidt omkring det her program, som venter til efterår. Jeg ved godt, at jeg får nok ikke til at løfte sløret for nogle af de ting, som kommer til at ske på nuværende tidspunkt. Men jeg kunne godt tænke mig at snakke med jer lidt om det her med at sidde og arbejde med et program så langt frem i tiden, hvor man måske har lidt svært ved at finde ud af, hvad der egentlig rører sig blandt folk, der skal ind og se det. Hvordan agerer man i det? Jamen det er meget, som du selv er inde på, så er vi rigtig meget fælles om tingene, og det gør, at vi sparer rigtig meget med hinanden og stikker en finger i jorden og spørger ud i huset også. Vi er meget forskellige mennesker, der er ansat på teateret. Vi har hver vores kompetencer inden for meget forskellige områder, og derfor så er vi også, vi dækker et bredt udsnit af de folk, vi egentlig gerne skulle tiltrække med arrangementer nede på teateret. Så på den måde så bruger vi hinanden rigtig meget. Lone og jeg starter med at lave en eller anden form for bruttoliste, som vi går ud fra, og så sender vi det ud i plenum og spørger, er der nogen, hvad siger folk til alle de her navne? Og så lidt ud fra det begynder vi så småt i god tid at booke. Og så er der nogen, der falder fra, og nogen, der kommer til uventet. Vi får også masser af henvendelser fra booker og management automatisk, men vi laver også en del opsøgende, vil jeg sige. Og Lone, det må jo passe dig ganske godt det her, fordi nu har vi jo snakket sammen et stykke tid efterhånden i forhold til, at du blev direktør på Horsens Nye Teater. Og en af dine mål, det var jo det her med at gøre huset til en helhed. Og man må sige, når jeg står og snakker med Mona omkring det her med programmet, så må man jo sige, at huset i hvert fald på det område er blevet en stor helhed. Ja, det er det. Og det er rigtig godt. Det gør at gæsterne, der kommer her, er glade for at komme her og kan mærke,
at alle er meget dedikerede til deres arbejde, selvom som Mona siger, der er meget forskellige kompetencer her. Men alle har del i det, vi laver, og det betyder, at det bliver et meget, meget større ejerskab til det. Så kan det godt ske, at man ikke lige er til danseforestilling, men så er der noget andet, man har haft indflydelse på, og det gør en forskel. Vi skal til at slutte af. Jeg fisker lidt efter at få et svar på, om I vil nævne noget omkring det, der kommer til at ske til efteråret. Jeg ved ikke, om jeg kan få jer til at løfte sløret for et enkelt navn, eller I bare vil fortælle lidt omkring, hvornår programmet kommer ud. Om det vil vi godt. Altså, vil sige, det er jo lige på trapperne, programmet, og der er også nogle ting, vi lige så stille begynder at sætte i salg, og nogle ting, som vi allerede har sat i salg. En Barbara Moleko for eksempel har vi jo sat i salg. Thomas Helmi. Ja, De Nattergale. Ja. Og vi har også en Bruce Gothrow med sådan en julekoncert på vej, som vi også starter salg på inden så længe. Så det er også en af de ting, og så bliver der også noget stand-up, og jamen, ligesom det plejer, noget for alle. Ja. Og så kan vi måske også sige, vi gør faktisk også nogle gange det, vi spørger på Facebook. Så spørger vi ud, hvad synes I, der mangler på Horsens Nye Teater? Og der er især én ting, der har været nævnt rigtig mange gange, som vi nu håber at være meget tæt på at få i hus. Så jeg vil ikke sige, hvad det er, fordi vi har ikke bundet sløjf på kontrakten endnu. Men der tænker jeg, at der er nogen, som bliver glade, hvis vi er så heldige. Ja. Det lyder som om, der er noget at glæde sig til. Lige kort til slut. Hvis man vil ind og se nogle af alle de arrangementer, som I har, så er det bare at henvende sig hernede ved billetlugen eller gå en tur på jeres hjemmeside. Ja, lige præcis.